15. Ligesom jeg skød, så blev han skudt. Ja. Åh, tisse, mand. Fucking... De bruger det der A eller andet. Den der midt i. Fucking... Går du ind foran min skud? Det gør jeg ikke. Han bruger guld, ham der. Du er light. Det er ikke meningen, du skal blokere skuddene.
også der er en et eller andet sted. Ja. Ah, din ost! Ham der blandt andet. Vi har tabt den her. Hva? Jeg fik den ikke ramt. Nej. Hvad der stod ud? Nej. Åh, klamt. Kom lige igen, jeg skal pisse.
så er jeg igen. Så er lige ved 5 liter op. Dumt at begynde at køre ned. Jeg kan ikke skade ham. Det er sgu lige meget fucking.
Var du død? Nej. Nå, jeg er lige gået ud. Nå, det tror jeg. Skal de alle sammen den vej op for, mand? Oh my god. Ja, jeg kunne jo for det. Desto mere du skyder, desto bedre kan fjenden se dig. Ah, død. Godt nok. Ja, det er pladsmagasinen der, og hvis man ikke lige får sigtet på ham, så er det væk. Sådan er det med de her lejs. Jeg fik bare hovedet i smæk.
Ja, de kan ikke holde så meget. Banen? Ja, samme map, men hele det på den anden side af søen, der er det, som slet ikke har været med. Nej. Thank you.
button disconnected from your camera. Er det ikke bare nedad? Du lige må finde.
ikke blive ved med at køre frem i dem lige bagved her. Det var en VK, en KV2. Så har jeg spillet 6.000 kampe.